Aggressiv. Apropos, jeg lige huske at købe. Børnebarn, Teletop, skal det godt. Ja, det er Wingy. Ja, er du det med mig? Hvad? 3, 2, 1, go! Og hvad point? Ikke hold over halsen! Kom. Prøv at høre gang. Vild med den stoppet for 4 uger siden. Det kan tælle urobrydning. Ikke at tango. Go! Kom så! Ja! Så har vi en regel, når det for eksempel er børnene, og det ikke kommer til at ligge ned, så kan man jo det være, at man lige hopper op, og så land, og så råbe, pandekage! Så er du råbe, monstermand! 3, 2, 1, go! Det er ikke! Så bakker vi. Hvad med at bruge mulderen denne gang? Jeg løb drikke. Jeg løb. 2. Jeg må lade drikke lidt. Jeg fryser ikke mere. Det der bliver lige op. Det gælder altså ikke. Jeg kommer til at give det nok godt. Og så var der gældekaften lidt 2 ind. Men det kommer lige op. Du ser ikke efter Greenpeace. Jeg har en strændet nage, mand. Jeg stadig ikke 2-0. Jeg kommer til at hive ind. Jeg kunne ikke lade være. Godt, det er rigtig teknik. Det går helt med kuglen. 3, 2, 1, go! Eller Pernille vil have kaffe, inden du gør det igen. Ja, skal vi ikke bare sige, hun går for en? Ja. Har vi et par herrer, der er friske? Ja. Og så matcher en anden. Og tak. Jeg tager en jakke. Hvor er jak? What? Kom nu op for helvede. Skal jeg hjælpe med på den der? Skal man skåre af? Hvad så, de herrer? Det er hat på hende. Det var sådan helt aflangt. Og de andre, der fryser.